We had five people in the car. They were stopped by armed men who ordered them out of the car, tied up their hands, and tied them together in one row, after which they shot them. Det er jo klart, at den begivenhed, som denne her påvirker os på forskellige måder. Først og fremmest indadtil, hvor det er sørgeligt at miste medarbejdere på den her måde. Og vi er alle berørt af det. Og dernæst så må vi også revidere vores program. Vi bliver nødt til at se på, om vi kan fortsætte med at arbejde i de områder, vi havde planlagt at skulle arbejde i. Det er drikkevandsforsyning, vi laver i samarbejde med UNHCR og EC. Og vi bliver nødt til formodentlig, som konsekvens af det her, og trækker os ud af yderligere nogle distrikter. Tidligere har vi trukket os ud af Zabul og Uruzgan-provinserne. Nu tyder noget på, at også den sydlige del af Rasni, Paktika, Paktia, bliver umuligt for os at arbejde i. Vi har ikke taget endelig beslutning om, hvor meget vi skal trække os ud. Det sker her i eftermiddag, men noget vil der givetvis ske.